er Mia og dette er Rasmus. I dag skal vi snakke sammen med Flemming. Flemming har gennemgået mange ting. Flemming var narkoman til flere år, og i dag er han meget godt, og han har godt arbejde og hund. Flemming er 46 år gammel, og han bor i København. Rasmus ved mere end målet, men nu skal vi gå til reklamer. Jeg hedder Eva, og jeg træner fodbold. Her er den nye bold fra Adidas. Nu skal jeg se dig, hvad du kan gøre med ham. Velkommen tilbage. Ja, nu skal jeg med Flemming. Hej Flemming, hvad siger du godt i dag? Jeg siger helt godt i dag. Jeg er klar ud at cykle med min hund og så til fitnesscenter. Ja, det er meget flot, men nu skal jeg gå til reklamer. Hej, det er Emma. Det er Justin Bieber. Du er min udrelse. Det er Justin Bieber. Jeg elsker Justin Bieber. Okay. Ja, her er vi endnu med Flemming. Jeg vil gerne spørge dig om fortiden. Kan du sige os, hvad fik dig ud i narkotika? Jeg vil mene, at fællesskabet, som jeg mødte i gymnasium, drog mig til narkotika. Det startede med, at jeg prøvede at drikke øl, og jeg var meget fuld. Og så startede de alle sammen at røge marihuana. Min bedste ven spurgte mig, hvort jeg ville prøve, og jeg var så fuld, at jeg sagde ja. Så var det vanedannende, at jeg prøvede stærke stoffer. Ja, jeg forstår. Det er ikke så godt. Men hvad tog det lange time at blive fri fra narkotikerne? Det tog mig cirka helt år i behandling i det samme, men til at blive helt fri fra det tog det mere end 2 år. Det var den mest skræmmende time i mit liv. Men jeg elsker min hund mere end hele verden. Ja, det er meget flot. Nu skal vi se reklamer, og vi ses i morgen. Tak for os. Jeg er lækker, jeg er super lækker, jeg er lækker, jeg er super lækker, jeg er lækker, jeg er super lækker, jeg er lækker. Er du så lækker som mig?